Der er nu ikke noget som at få popcorn ude i Guds fri natur. Man kan sætte helt alene ude i det fri. Grunden til at få popcorn derude, det er fordi jeg har naturligvis en pop eller en mikroovn med, når jeg er på tur. Så har jeg fået fat i sådan en powerbank her. Lidt større end den, man bruger til kun telefonen, når man er storbyferie. Den kan levere 230 volt. Jeg har to chokostik heromme. Det samme som jeg har i alle jeres campingvogne og autocamper. Heromme, der har vi USB. USB-C lader, almindelig USB. 12 volt stik. Så den har alle former for ladekabel. Den kan levere 2 kW, 2000 watt. Jeg har testet, den kan også levere en lille smule mere. Det er ikke noget problem. Og der er i alt 1574 watt timer i den. Så det vil sige, at man kan køre lige under en time med en elkedel. Så er teen også ved at være varm. Og som I kunne se, kunne den lave popcorn. Det fungerer også. Den har et lille rum her, man kan åbne. Så kan man tænde lys. Og man kan tænde meget lys. Holder man er havareret ude på motorvejen, så kan man sætte den til at blinke. Det slukker vi lige igen for. Så er der flere popcorn, hvis man mangler det. Rum til ladekabler til 220 volt og til 12 volt. Så vi kan lade den op på alle måder. Ret genial kompakt batteri, som man kan med sig overalt. Man kan tage det med, hvis man er på sheltertur, telttur, i autocamperen, i campingvognen. Hvis man skal bruge 230 volt, og man ligger ude i det fri. Masser af power. Man har et display her, hvor du kan følge med, hvor meget den lader ind med, hvor lang tid den har til, og hvor meget du bruger, hvor hurtigt du får tømt batteriet. Hvis f.eks. tænder min elkedel her, så kan vi følge med på skærmen her, at vi bruger lige over 2000 watt, og den vil skrive her i displayet, hvor lang tid man har til. Så starter blæseren, for nu arbejder den. Her kan du se 2050 watt. Vi har til 37 minutter, og vi bruger så meget. Og vi er 88% strøm tilbage på batteriet. Bjælken her, den vil til at roligt falde, jo mere strøm man bruger. Vi kommer under 20%, så vil den begynde at stå blink for at vise, at nu er det tid til at få ladet igen. Hvis man både tænder elkedlen og telefonen til laden, og skræber brødresterne i gang også, så slår den automatisk fra, når man bruger over 2000 watt for længe. Og nu koger vandet i hvert fald, kan jeg se. Nu bliver jeg helt væk.